Godt hen. Og lad os kun starte 2 stykker her. 2. Men jeg forestiller mig også, det er sådan lidt fint. De har ikke selv sådan styr over, hvor alkoholiseret de er. Jeg kan styre det her. Yeah. Nej, jeg er ikke alkohol. Altså, er I rigtig klog? Og mandag er faktisk mandag. De har intet begreb om, at de misbruger. Ja, det gør det. Det gør de ikke. Ja. Nu har hun til at skrive. Hun er jo ikke fuld endnu. Nej. Men jeg tænker bare, at der må virkelig være noget at give af. Men så vi kan jo starte med en ambition om at ville være jazzsangerinde. Jo. I virkeligheden. Det er mere det. Okay. Og 1, 2. Det er også bare fordi min chef er åndssvag. Så får man virkelig lyst til noget koldt. Problemer forsvinder. Anders, prøv at falde helt.